I opgave 429 skal vi lave en retrograd kalkulation for en saftpresser. Og det er jo en lidt anden opgave end de øvrige bidragskalkulationer. Vi skal regne baglæns. Retrograd betyder en baglæns beregning, fordi vi kender slutmålet. Vi kender nemlig, hvad vi må give ude i butikkerne for produktet her, eller hvad den skal stå til som salgspris. Men vi kender ikke, hvad vi maksimalt må give i indkøbspris. Og det er det, vi skal beregne her. Vi skal beregne den maksimale indkøbspris. Fordi i det her eksempel, efter den er udregnet, så kan vi se, at vi maksimalt må give 74 kroner i indkøbspris for den her saftpresser. Hvis vi giver mere for saftpresseren, ja, så bliver salgsprisen større end 400, og så får vi ikke solgt noget ude i butikkerne. Det duer jo altså ikke. Så vi kender egentlig konkurrencesituationen ude i butikkerne, og vi skal indrette os efter den. Og det er væsentligt for indkøberne at vide, hvad de maksimalt må give for saftpresseren. Hvis det giver mere, så sælger vi altså ikke noget. Hvis vi giver mindre end det, jamen så kan vi... Så er der en god chance for, at vi tjener noget ekstra på den. Så det er egentlig vores udgangspunkt her. Vi kender det beløb her. Vi skal beregne det beløb hernede, den maksimale indkøbspris. Det er lige en tand mere besværligt. Til at starte med vil jeg lige forklare beregningerne, og så vil jeg gøre dem, eller lave beregninger bagefter. Vi kender det her tal, de 400. Vi kender ikke det her, vi kender heller ikke det, og vi kender ikke resten af tallene. Vi starter med at kende det her. Det er det eneste, der er kendt for os. Men forholdet mellem salgspris inklusiv moms, moms og salgspris uden moms, det vil sige eksklusiv moms, det er også kendt for os. Fordi det er forholdet imellem de her tre tal her. Vi kender prisen. Hvis vi sætter prisen til 100, forestiller os det, så ved vi, at momsen udgør 25%, og når det er 100, så er det 25. Og når det er salgspris med moms, inklusive moms, så må det være 125. Så forholdet mellem de her tre tal er salgsprisen inklusive moms, moms og salgsprisen eksklusive moms, må egentlig være det samme som forholdet mellem de her tre tal her. Så de 400, hvis jeg siger, forestiller mig, at de svarer til 125, jamen så må det tal, der står hernede, svare til 25. Og så kan jeg altså finde det. Fordi jeg kan sige, lige med de 400 her, jamen de 400, det svarer til 125. Jamen hvad svarer en så til? Ja, så det var der med 125, men jeg skulle finde 25, fordi jeg skal finde momsen. Det svarer så til 80. Så salgsprisen eksklusiv moms eller uden moms kan jeg finde på to måder. Jeg kan sige på samme måde her, jamen de 400, de svarer til 125. Momsen svarer til 25. Jamen så må salgspris eksklusiv moms svare til 100. Så kan jeg gøre det samme her, lige med parentes de 400, dividere 125, parentes slut, gange 100, hvad får jeg så? Så får jeg 320. Jeg kan også lige se her, 80 plus 320, det giver også 400. Jeg kunne også finde det her 320 på en anden måde. Jeg kunne nemlig sige, jamen jeg ved jo, jeg skal slutte med 400, hvis nu jeg trækker momsen fra, så har jeg jo det uden moms. Så det skal man nok lige tænke lidt over, at der er måden, man skal bruge det her på, er at beregne det som forholdet mellem en moms eller en salgspris uden moms på 100, moms på 25 og en salgspris inklusiv moms på 125. Og så bruge det forhold til at beregne de her tal, der står herovre. Godt. Vi ser her, at der i teksten står, at der beregnes en avance på 45% af salgsprisen.
så tager jeg 45% af det her tal der, det giver 144. Jeg finder salgspris til butikken ved at sige 320 minus 144. Og så får jeg at vide, at Fons de skal have en fortjeneste på 35%. Så finder jeg 35% af det her tal, det er 62. Og jeg får at vide, at der er hjemtagelse omkostning på 40. Jamen, så tager jeg 176 minus 62 minus 40, det giver 74 kroner, som er den maksimale indkøbspris. Det vil jeg hurtigt lige regne igen herover, og nu uden så mange kommentarer. 400, det er den maksimalt må koste ude i butikkerne, inklusive moms. Hvad fanden er momsen? Se butikken, det var 45% af salgsprisen. Salgsprisen der gange 45%. Og så får jeg at vide, for tjenesten minimum er 35% af salgsprisen til butikkerne. Salgsprisen på butikken her gange 35%. Og 40 kroner i hjemtagelsesomkostning, og så siger jeg lige med